Har du besluttet dig for, at du vil prøve kræfter med Flip Classroom, så kræver det, at du har nogle programmer og nogle værktøjer, der gør, at du kan optage nogle videoer og dele dem med dine elever. I den her video giver der en kort guide til, hvordan du anskaffer de her værktøjer og programmer, så du kan komme i gang med Flip Classroom. Udgangspunktet for Flip Classroom er, at du har en bærbar computer. Det er den, du skal bruge til at optage dine videoer, redigere dem og dele dem med dine elever via nettet. De fleste bærbare computere har et indbygget webkamera. Det webkamera kan sagtens bruges til at optage dine videoer. I nogle tilfælde er det dog en fordel, at du har et håndholdt kamera eller f.eks. en smartphone til at optage dine videoer. En bærbar computer bør også som oftest have en indbygget mikrofon. Du kan godt bruge den indbyggede mikrofon til at optage lyden, men det er et stort irritationsmoment for dine elever, hvis ikke lyden er god nok på dine videoer. Og derfor kan det godt være en fordel at have en separat mikrofon. Du kan sagtens bare anvende den mikrofon, der er fulgt med din smartphone. Til at optage og redigere dine programmer på computeren, anbefaler vi programmet Camtasia. Camtasia har både en recorder-del og en studio-del. Recorder-delen bruger du til at optage f.eks. et skærmbillede eller dig selv. Når du har optaget dig selv eller skærmbilledet, bliver du automatisk ledet over i studio-delen, hvor du kan redigere din film, inden du lægger den op på nettet. Camtasia kan hentes gratis i 30 dage, og du kan bare bruge det link, jeg har lagt ned under videoen. Når de 30 dage er gået, så er der en brugerbetaling på programmet. Vi anbefaler, at du bruger Camtasia, fordi at det er meget brugervenligt, så det er utroligt let at komme i gang med. Og når først du bliver fortrolig med programmet, jamen så har det uanede muligheder, så du hele tiden kan blive bedre til at redigere din video. Camtasia er også det program, de fleste Flip Classroom eksperter selv anvender. Med hjælp af de værktøjer her, kan du nu optage din video og lægge dem ud på nettet til dine elever. Jeg vil nu vise dig, hvordan du lettest muligt kan dele din video med eleverne og sørge for, at de giver dig feedback. Til at dele din video med eleverne, anbefales det, at du opretter en Google-konto. Via den her Google-konto kan du få adgang til programmer, der gør, at du kan dele video med dine elever og også få feedback fra dem. Når du opretter din Google-konto, følger du bare linket, der ligger under videoen, og det vil automatisk guide dig igennem din oprettelse af din Google-bruger. Når først du opretter din Google-bruger, så skal du bare ind på den normale Google-side for at få adgang til de programmer, du skal bruge. Jeg vil nu vise dig, hvordan programmerne ligger inde på Google-siden. Sådan her ser Google Start-side ud. Oppe i højre hjørne kan du se, at jeg er allerede logget ind via mit bruger. Du kan se, at mit brugernavn står heroppe. De programmer, vi skal bruge til at dele eleverne med, eller til at dele videoerne med eleverne, ligger herovre ved de små firkanter. Jeg trykker på firkanterne og vælger det program, der hedder Drive. Via Google Drive kan jeg oprette forskellige ting. Jeg kan f.eks. oprette mapper inde i mit Drive. De programmer, jeg skal bruge, ligger heroppe i opret. Det første program, jeg skal bruge, det er det, der hedder Formular. Via Formular kan jeg lave noget, der ligner et lille spørgeskema til mine elever. Inde i spørgeskemaet kan jeg så lægge den video, eleven skal se. Det gør, at eleverne sådan set bare skal logge ind på det her spørgeskema, se videoen, og så svare på de spørgsmål, jeg har lagt ind. Når eleverne har svaret på spørgsmålene og sendt svaret til mig, bliver alle svarene helt automatisk lagt ind i det samme regneark. Det vil altså sige, at når jeg har oprettet min formular, bliver der automatisk oprettet et regneark, der tilhører formularen. I det her regneark kan jeg nu se elevernes svar og sørge for, at jeg har et overblik, inden jeg møder til timen. Jeg vil i en senere video vise dig, hvordan du opretter en formular og sender den til dine elever, og hvordan vi kan gå ind og kigge på svarene inde i regnearket og bruge det som forberedelse til en lektion. For at vi kan sende de her videoer til eleverne, kræver det, at vi har en database til videoerne. Som database til alle dine videoer anbefaler jeg, at du bruger YouTube. Når først du har oprettet din Google-bruger, har du helt automatisk også en bruger inde på YouTube. YouTube er egentlig bare en harddisk for alle dine videoer. På den måde kan du super let sætte dine videoer ind i din formular og sende dem til dine elever. Når alle dine videoer først er uploadet til YouTube på din konto, kan du også få dine elever til at gå ind og se de gamle videoer igen, hvis de stadig har spørgsmål til dem. Jeg vil lige vise dig, hvordan du logger ind på din YouTube-konto, når du har oprettet din Google-bruger. Når du er på startsiden til YouTube, vil du oppe i højre hjørne kunne vælge login. Første gang du logger ind,
vil YouTube spørge dig efter din Google brugernavn og din kode til din Google konto. Du indtaster simpelthen bare dit brugernavn og din kode, og derved har du også automatisk oprettet en konto inde på YouTube. Da jeg har været logget ind før, logger den automatisk ind for mig. Herovre i venstre hjørne vil jeg have adgang til alle de videoer, jeg har optaget og lagt op på YouTube. Vælger jeg den del, der hedder videoer, jamen så vil alle de videoer komme frem, som jeg har optaget. På den her måde har jeg hele tiden adgang til mine videoer og har dem til at ligge på en sikker database. Det var en kort gennemgang af de værktøjer og programmer, du skal bruge for at komme i gang med Flip Classroom. Som sagt ligger linksene nede under videoen, og ved at bruge de links kan du let få oprettet de brugere og hente de programmer, du skal bruge. God arbejdsløst.